Ta. Og der står en cross-check. Der står bare, at vi skal vente på. Yes. Ja, vi skal bruge den her pil. Den skal vi gerne ramme. I gnuen. Og så putter jeg den her ned i. Og så her, der har jeg sådan en barmåler. Og så kan jeg så skrue op og ned her. Hvor meget er der på? Det er ikke helt forkert, det der. Okay. Hvis han lige kunne tage et skridt frem, så ville det være fedt. Holy shit! Du fik den! Er du sindssyg? Den sidder helt oppe i ryggen omkring halen, men jeg tror ikke, det er helt fedt. Det er egentlig godt. Den sidder langt oppe. Ja. Ja. 3, 2, 1, løb! Hold der, stop, hold der. Hold der. Så er vi jo helt over. Det er jo ikke særlig elegant, men det er ikke, hvad jeg skal sige dig.